Cowboys and Cowgirls. Her er det Texas Jack fra Born and Wild Wild West i Dalby. Rigtig godt nytår til jer alle sammen. Vi håber, I er kommet rigtig godt ind i det nye år. Og jeg ved jo, der er nogen, der har savnet en lille opdatering på, hvad vi får lavet hernede i Dalby. Og til det, der kan vi kun sige, at vi er i fuld sving med at gøre klar til, at vi kan få gæster ind i, her i 2012. Og et af de projekter, vi startede med i år, det er simpelthen at få skåret en lille smule af bordene. Cirka 10 cm af hver side. Fordi så får folk lidt mere plads at sidde på. Og det er jo en rigtig, rigtig rar ting. Så det har vi i gang i nu, og har skåret alle vores pæne bord lidt af i kanterne, og så bliver de selvfølgelig slippet her på disse lækre kanter, og det får jeg også lige lov at følge lidt med i. Meget spændende. Det kommer nu. Så sådan foregår det. Og MC, han er her nu. Tak. Og KP. Sugt apparat. Yes. Vi ses næste gang. Følg med, når vi laver den næste opdatering. Hej så længe. Ciao, ciao.